Midt i blandt os findes spor fra naturen og historien, som vidner om, hvor vi kommer fra og hvem vi er i dag. UNESCO har samlet en liste på 874 steder. Steder, som har så enestående værdi, at de fortjener titlen verdensarv. Kronborg, Jellinge-monumenterne, Roskilde Domkirke og Ilulissat Isfjord er vores verdensarv. Dette er en detektivhistorie, et puslespil, en afdækning af 1000 år gamle hemmeligheder, som forskere har brugt århundreder på at afdække. Hovedpersonerne i den dramatiske fortælling er den strategiske, ambitiøse og magtfulde kong Harald, også kendt som Harald Blåtand, og hans forældre Gorm og Thyra. Det ved vi, fordi Gorm satte denne runesten for sin dronning Thyra, og fordi deres søn Harald satte denne sten for sine forældre Gorm og Thyra, hvor han til med fortalte vidt og bredt om, at han havde kristnet Danmark og erobret Norge. Men hvorfor står den her besked om et kristen Danmark midt i resterne af hedenske gravhøje og sten? Det er den gåde, vi skal forsøge at løse. To bunker jord, en ældgammel sten og en kirke i midten. Umiddelbart så syner det jo ikke af særlig meget, men faktisk er det her nogle helt unikke levn fra vikingetiden. Så unikke, at man har kaldt dem umistelige for menneskeheden. Den her sten, den er i alle danskers pas på allerførste side. Den er sat af Harald Blåtand, en af danskernes gamle konger, som var en fremragende politiker. Den her sten, den er faktisk et stort propagandanummer. Den er en slags pressemeddelelse mejslet i sten. Harald konungur bað Gorva kumbulþósi aftur Gorm fadur sin og aftur Þyrvi móður sína sa Harald vann Danmark alla og Noreg og Danne gerði kristna. Vi ved altså, at Jelling har været kongesæde, for kong Gorm han begravede sin dronning Thyra her. 900-tallet, hvor Gorm og Thyra lever, er en del af den tid, vi i dag kalder vikingetiden. Det er en omtumlet periode i historien. Vikingetogterne ud i verden bringer mange nye indtryk til Danmark. Verden åbner sig for danerne. Man begynder at bruge mønter som betaling. Eliten i landet begynder at opdrage deres sønner til våbenduelighed og ridekunst. Og nye kristne værdier som næstekærlighed dukker op. På Gorm og Thyras tid lever religioner side om side i Danmark. Hvidekrist vinder hurtigt tilhængere blandt vikingerne, men mange tror stadig på Thor og Odin og deres kamp mod de onde jætter fra Udgård. Først så troede man, at de her sten de udgjorde en del af en trekant, sådan et slags helligt vi. Et sted, hvor de gamle vikinger, der troede på Odin og Thor, hvor de ofrede til deres guder. Men i dag ved vi, at de her sten var del af en kæmpe skibssætning. En skibssætning, der er helt uden sidestykke i verden. Arkæologerne troede i mange år, at den stødte op til Nordhøjen og var ca. 177 meter lang. Når man helt tilbage fra bronzealderen skulle begrave betydningsfulde mænd, så byggede man et skib i træ eller sten, så de kunne sejle ærefuldt til Valhall. Herude på netop den her mark, der har man for nylig gjort nogle nye fund, som tyder på, at den her skibssætning den var langt større end hidtil antaget. Hvis det passer,
At stenene herude i virkeligheden er stævnen på skibet, er Nordhøjen sandsynligvis ikke afslutningen, men midtpunktet i en gigantisk 370 meter lang skibssætning, den størst kendte i hele verden. Og ikke nok med det. Rundt om hele monumentet har man for nylig fundet rester af et stort hegn, en palisade med egestammer, der indrammer et område på størrelse med 24 fodboldbaner. Det var altså en stor og mægtig mand, der skulle fragtes til evigheden her fra Jelling. Til gengæld er det en gåde, hvorfor i alverden, at der er nogen, der har gjort sig det store besvær at fjerne stenene igen. Arkæologerne har simpelthen fundet ud af, at de er blevet væltet ned i store huller ved siden af. Nogle gange kommer en brik til puslespillet dumpende ved et tilfælde. Det skete i 1820'erne, hvor en gruppe bønder begyndte at grave i toppen af Nordhøjen. På toppen af højen havde der nemlig i mange år været en brønd, hvor byens beboere hentede vand. Da den løb tør, besluttede de at grave dybere for at nå vandet igen. Men pludselig stødte de gravene på en bund af store egestammer, som i virkeligheden var et loft. Eksperter blev hidkaldt, og man fandt frem til et gravkammer. Et mægtigt gravkammer, men uden noget lig. Til gengæld fandt man brudstykker af det, der må have været et rigt udstyr af bordtøj, personlige sager, måske endda seletøj og sikkert også møbler. Det er nok sandsynligt om den gamle gravmæle og gravhøj her i Jelling, fordi som konge var han betydningsfuld nok til at fortjene sådanne storslåede gravmonumenter. Men hvem er det lige, der har haft magt og midler nok til at bygge den her skibssætning? Hvem er det, der har kunnet få folk til at slide og slæbe i årevis? Og hvem er det, der har fjernet Gorm den Gamle? Og hvor er han i dag? Præcist placeret på centimetermål midt imellem de to høje, står svaret skrevet i sten. Sa Harald Esarwan Danmark alla og Norweg og Danne gjorde kristne. Det er altså Harald Blåtand, der er mesteren bag det her enestående gravmonument. Det er også ham, der nogle få år efter, at skibssætningen står færdig, laver hele monumentet om igen. Men hvorfor i alverden gør han det? Svaret skal måske søges uden for Danmarks grænser. For presset udefra for at kristne danskerne er voksende. Flere kristne missionærer har i tiden inden Gorm, Tyre og Harald forsøgt at omvende hedningene i Danmark. Danskerne havde et grusomt ry. For eksempel skriver Adam af Bremen i 1070 om ærkebiskoppen Hamborgs besøg hos danskerne. Da nu den Guds bekender var kommet til danerne, hos hvem den grusomme Gorm regerede, kunne han ganske vist ikke bøje denne på grund af hans indgroede ondskab. Men kongens søn Harald skal han have vundet ved sin prædiken. Om Harald Blåtand var så god og from en kristen, eller om der var praktiske og politiske hensyn at tage i hans beslutning, ja, det ved vi ikke. Harald blev i 960'erne overbevist om, at Kristus var den stærkeste gud, da munken Popo bar en glødende jernhandske uden at få ar. Men måske er en del af sandheden også, at det var ganske belejligt for Harald at lade sig omvende til kristendommen. I år 962 bliver Otto den første kronet til romersk kejser i Rom. Måske indser Harald, da han hører rygterne om Otto, at det er en rigtig god idé at blive kristen, inden Otto finder på at gøre det for ham. Når man ser på et kort, virker det fornuftigt. Danmark er blot en lille tarm mod nord, og det tysk-romerske rige er mægtigt. Måske måtte kong Harald tilføje de nye kristne dele til sit hedenske monument for at overbevise kejser Otto om, at han mente, hvad han sagde. Her i Danmark er vi virkelig kristne.
Harald, han nøjes ikke med at skrive sit budskab på en sten. Nej, han bygger såmænd også en kirke. Den er større end den, der står der i dag, som er fra 1100-tallet. Her i kirken i Jelling, som er bygget på resterne af Haralds gamle kirke af træ, finder man i 1970'erne en utrolig spændende brik i puslespillet. Man finder nemlig et skelet. Harald må have tømt gravkammeret i den gamle høj for at give sin far en begravelse i overensstemmelse med danernes nye officielle tro, altså kristendommen. Særlig en efterfølger vil af med Harald, og det er hans egen søn, Svend Tveskæg. Han er voldsomt utilfreds med, at faren han har underkastet Danmark, tyskerne og kristendommen. Ifølge Roskilde-krøniken er det Svend Tveskæg, der giver ordre til, at Harald skal dræbes. Under en våbenhvile i et slag sniger høvdingen Toge sig ind på Harald og skyder ham i enden, mens han forretter sin nødtørft. En ydmygende død, sand eller ej. Jelling-monumenterne er altså Harald Blåtands værk. Han er en ambitiøs mand, der tager Danmark ind i en helt ny tid. Jelling markerer overgangen fra hedenskab til kristendom i Danmark. Men Jellings storhedstid bliver forbavsende kort, og Harald bliver ikke hædret for sine gerninger i sin egen tid. Måske fordi han var for hurtig. Udviklingen gik for stærkt. Han bliver tværtimod dræbt af sine egne. Jellings høje sten står heldigvis den dag i dag, som Harald besluttede det, og vidner om en stormfuld og betydningsfuld tid i Danmarks historie.